Jeg hedder Maj, og jeg er frivillig i Dansk Flygtningehjælps ungenetværk. Vi har lavet en installation på Purcity-området, og det er en asyllabyrint, som gerne skulle symbolisere den fornemmelse, eller sådan, den oplevelse, det er at flygte. Og i vores labyrint, der møder man så nogle forskellige poster og forhindringer, og nogle spørgsmål, som man skal svare på. Man møder blandt andet politiet, og man skal sætte sit fingeraftryk, så man bliver registreret hos asylmyndighederne eller hos myndighederne i Danmark. Og der er en masse forskellige sådan, udfordringer. Og når man så kommer ud for enden af labyrinten, så kommer man ind i hovedkvarteret, hvor man får sin asylsag behandlet. Og hvis man har indtjent nok point, så får man asyl, og hvis man ikke har, så bliver man afvist. Og når man så har gjort det, så er der mulighed for at kigge på Rootless-udstillingen, som er derinde, og det er billeder, som er taget af unge asylansøgere. De har taget billeder af deres hverdag i asylcentrene. Det er jo meningen, at det skal være informativt, og vi har jo nogle projekter i Dansk Flygtningehjælp, hvor vi tager ud og laver oplæg og sådan noget, men det her skulle gerne være sådan festivalvenligt, og folk skal helst sådan gide at gå derind og få en oplevelse ud af det også, og det er jo derfor, vi har bygget en labyrint for at sådan informere om nogle ting på en lidt anderledes måde. Og folk vender faktisk, eller sådan, de kommer ud af labyrinten og er virkelig positivt indstillet og har egentlig lyst til at stå og snakke om, hvad det er, de har oplevet, og hvorfor de har svaret forkert på spørgsmål og sådan noget. Så det er blevet taget virkelig godt imod, faktisk.